God bold. Og nu hjørne til Brøndby. Bødhjørne, og den sidder så i nettet. Sendt derind af Usman Jallow. 1-0 til Brøndby her efter 28 minutter. Uha, hvor det lunet med denne Brøndby-føring. Nu kan de formentlig, forhåbentlig, få ro på spillet og køre en sikker sejr hjem. Og igen altså godt spark i hjørnespark fra Kron Daly. Prøv at se det her. Forlænges af Farnerud og Jallow. Rimelig uddækket derinde, gerne hætte bolden ind. Og dejligt med den danske føring her på et tidspunkt, hvor de også for alvor fik chancen af Brøndby. Farnerud igen. Og der kommer Samuel Holmén inden på midten og er få centimeter fra kassetten på ud på den. Farnerud til aflevering her. Der kommer så Holmén en anelse for sent. Men igen gode bånd. Skidt aflevering. Alt for kort af Michael Bischoff. Der er mulighed til Flora Tallinn. Og tak for det. Tak for det. Kæmpe, kæmpe chance her. Og sådan nogle chancer må de altså ikke give dem. Men Henry Agnier sparker langt over på en stor chance, som han altså rent udsagt forfærede her, Mikkel Bischoff. Jeg ved ikke, hvad han tænker på, der er Bischoff. Og finder så slebrygge, gør han Agnier, men heldigvis for Brøndby over mål. Ud på stolpen der, og Jørgen sparker igen til Brøndby. Ja, den kunne let være gået ind. Men Jørgen. Målmanden er gået til højre. Godt træk af Farnerud der, har så lige hældet med sig, og så alligevel ikke. Fordi Karl Pallatu får den styr på stolpen. Brøndby appellerer for et nyt hjørnespark, det får de ikke. Dommeren siger målspark. Kron Daly. For lige vifte en forsvarer væk. Og hvem ligger så der? Det gør Farnerud. 2-0. Yes! Bolden over stregen, og Farnerud til 2-0. Efter 34 minutter. Sådan kan det være. Mønsterangreb fra Brøndby. Som altså for alvor har sat sig på matchen her. Og nu kan det blive meget mere, det tror jeg. Nu skal Flora Tallinn jo frem over isen, hvis de vil noget. I den her kamp ser lige Kron Daly. Man kunne have flot frispark der. Han giver lige sin oppasser et puff i ryggen. Men så får han tid og plads til afleveringen. Og derinde, der får Farnerud også masser af plads. Målmanden har hånden på, men vi overlægger en 2-0 til Brøndby. Begge mål er altså kommet på indlæg fra Kron Daly. Det var ham, der sparkede hjørnesparket ved 1-0 målet. Et hjørnespark til Brøndby. Og til Nis Werner. Kron Daly som sædvanligt med godt løft på bolden. Og der 3-0. Center ind af Jon Jønsson. Fantastisk dejligt. At det kan nå at blive 3-0 lige her inden pausen. Ja, Samuel Holmén tror jeg det er. 3-0. Og så skulle den være hjemme, tror jeg også de her Brøndby-fans siger. Lad os lige se mål igen. Altså endnu et oplæg fra Kron Daly. Godt sparket, og Farnerud får den ikke helt for længe. Og så stiger Holmén op der, og blødt hovedstød, men den snyder målmanden Samuel Holmén. 3-0 til Brøndby.
Ja, det var det, vi havde håbet på. Okay, forsøg, og den sidder der. Et nyt dommedagshug fra æsterne, ligesom i det første møde for en uge siden i Brøndby. Et formidabelt langskud, ikke fra Tønnes Vejner denne her gang. Men lige så flot mål af Sixten Kasimir. Fyrer glimrende af der. Højre ben sparker op i hjørnet, og der kan Stefan Andersen ikke nå op. I sidste uge, der sad den i den modsatte krog. 1-3. Det kan de i hvert fald. Sende flotte langskud afsted. Helt over, og så skal det være 4-1. Det skal det. Sikkert smækker det ind af Jan Christiansen, og dermed kan alle igen ånde lettet op, og Brøndby fans og spillere kan juble. Jan Christiansen cementerer sejren her på 4-1. Masser af plads og tid fik han. Kom ind i stedet for Samuel Holmen. Og her har han altså oceaner af plads og tid. Og er det lange hjørne. 4-1.